På min skærm, der står der ude på vejen, og så er jeg prøvet at skyde mig. What? Jeg kan se det, når du løber det. Normalt kan du ikke se det. Kan jeg også løbe, når jeg vil kaste dig? Jeg lå join nu, inden det blev for sent. Fuck, det er mærkeligt. Du kan ikke se noget på den anden side. OMG. Det er fucking basket der. Det kommer nu, slap af. Ja, det gør jo lige meget nu. Hvorfor joiner jeg ikke, når jeg siger det? Nu når vi det ikke. Ja, men hvorfor er du så sur, Lund? Det er helt Hvorfor er du så sur? dumme. Prøv at være glad, Lund. Så får du et godt liv. Det er nok lidt for sent for dig, men for nogle mennesker får de godt. Join on. Oh my god. Ja, det kan jeg jo ikke, når der står der er fuldt, jo. Ja, det er fordi, der er kraftigt hele tiden en anden, der joiner. Dig, en kamp. En haber. Fuck, du Grimmo. Fuck, din person er Grimmo. Jeg synes, jeg ligner en she-mail. Fuck, den er Grimmo. Jeg var en she-mail, lad være med at drille mig. Det er en pæn hat, du på nogle fucking grimme sko. Det der tøj er det sådan 5 størrelse for stort. Hallo? Ja, det giver jo ikke mening. Hans trøje, det er sådan en rigtig filmmandstrøje, og så hans bukser lige bare... Fuck, han er vild. Nej, Nej, nej. Okay. Ej, hvor er du klam. Optager du egentlig, hva'? ja. Fuck, hvor er du Hold da. Out of bounds. Jeg troede, du ville lige. Tyr, den ligger sgu fucking godt, den der. Så der er sparker, så der er så. Sparker bare til den fucking kugle. Hvorfor skal du stå sådan med røv? Det kan du bare endnu være. Du skal stå som sådan en fucking fag. To skud af. Jeg brugt 6 skud. Nej, hvad sker der? Ja, det var What the fuck? Out of bounds! Hvordan kan man ryge så langt? Altså, den kom ind her med luften, for den røg lidt. Jeg står her, jeg svær. Fuck, det er ikke. Altså, den kom ind her med luften, for den røg lidt. Hvor er det ubeskriveligt dårligt. Så går han bare. Så står Esben stadig med mit skud. Han står stadig. Hvor er det ubeskriveligt dårligt. Det er Esbens geniale golfrunde, det her.